Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi spille fodbold. Så drengene er klar. Har du det? Det skal du få. Jeg tænker, at mig og Simon går sammen med Willem og Frederik går sammen. Jeg lige kommer hende op. Drenge, kom nu! Ja. Drenge, det er fair, fordi en første klasse og en første klasse, en anden klasse og en anden klasse. Bro, ferien den er gået. Så ser vi en jubelscene. Slow motion. Det gør du ikke. 3. Ej, det var for sjovt, det gør jeg ikke, Levi. Topscoreren Willem Max Næsby. Ved ikke rigtig, hvad han laver. Okay, kom nu. Ja, det gør vi, okay? Der er sgu studenter! Levi løber med bolden. Levi skruer. Og han teammates. En for alle. Go! Frederik dribler. Frederik. Og han laver finesse og scorer. Og laver bundigo. Og hans teammate, den grimme melding. Simon, det der ting trykke. Hej far. Vi laver Okay. free goal. Ja. Ja. Hej. Drenge, jeg skal hjem. Drenge, hvem vil lige overtage, fordi jeg skal hjem?
Miki, hvordan synes du om din karakter, eller hvor mange mål jeg scorer? Fint. Okay, nu bliver vi interviewet. Ja. Nu bliver vi interviewet. Nå, Miki skal først. Nå, Miki! Hold kæft, den der. Bolden skal holde i ro. Nå. Hvordan synes du om kampen? Fint. Jamen, du skal jo også sige noget mere. Okay. Sige, det kan være... Slut. Sige, det kan være en god indsat eller alt andet. Hvad han kan sige? Jeg havde nogle gode teammates. Jeg havde en god teammate. Hallo, han kan sige sit hele navn, hans efternavn og hans mellemnavn. Nej, det må han ikke. Nej, det må han ikke. Ja, videre i tekst. Så det må han ikke. Nu er Levi. Levi, hvordan synes du om den her indsat? Kampen er godt nok mere. Men Ja, jeg havde en god teammate. Jeg fik scoret ham med. Det må man Han ikke. var rigtig skrald. Ja. Så vil jeg bare sige, nu går I ned og like og subscriber, fordi I like og subscriber, og fordi... Kæft, Det skal I! Nå, videre i teksten. Nå. Ja. Ja, det er derfor, du spørger om. Hvordan synes du om indsatsen i kampen? Det er faktisk okay. Synes du, kampen er god? Altså, ja, det var okay. Jeg havde nogle gode teammates hele vejen. Jeg havde Levi, der er rigtig god. Okay, så like og subscribe ham. Og abonnere. Fordi det ville være en mega stor pris for mig og ham. Og ja, jeg synes også, Miki han var rigtig god med hans driblinger. Og ja, husk at følge mig. Det hedder Willum.max7. Og ja, jeg ved ikke om... Ja, det er det. Vi ses. Vi ses derude. Ses. Og så vil jeg lige sige... Jeg vil også blive filmet. Nå ja, så skal vi jo lige interviewe. Hvad synes du om kampen? Den var god. Jeg synes, vi havde godt teamwork. Jeg synes, det var godt med nogle mål. Det hele gik bare fantastisk. Ja, det er det, vi vil sige. Ja! Hey, jeg vil godt lige sige, at det var mig, Simon, der vandt så. Vi ses derude! Vi ses derude! Vi ses! Vi ses! Ja, like og subscribe! Ja! Like og subscribe! Vi ses! Vi ses, mand! Ja! Du kan lige sige, vi ses. Ja.